3 filippinske sygeplejersker føler sig snydt af et østjysk rekrutteringsbureau. De kommer til med en drøm om at komme i praktik og derefter få arbejde som sygeplejersker. Men i stedet sidder de nu i et hus i Tirstrup uden penge og med maksimalt 3 ugers praktik i bagagen. Flotte Lisa Guimarino og Brian Lises sidder i et hus på Djursland uden arbejde og uden penge. It's really boring when you have nothing to do. We surrendered our career in the Philippines and stay here because of all her promises. I alt 3 filippinske og 7 thailandske sygeplejersker kom i foråret til Danmark, ifølge filippinerne med et klart formål. We have this idea that when we get to Denmark, we have all this practice place and we have this language school at the same time. And then after 3 months, we could get our authorization and we could find a job. So, as easy as that. Alle 10 flyttede ind i huset her i Hornslet, hvor Scandinavian Nursing Bureau holder til. Men ifølge Flotte Lisa og Brian ændrede situationen sig nu. Den praktikplads, de var stillet i udsigt på Regionshospitalet i Silkeborg, blev aflyst, og bureauet kunne ikke finde nogen andre hospitaler, der ville tilbyde en praktikplads. How big a working experience have you had in Denmark so far? I only had my 3 days of exposure in Ranas. Bureauet krævede dog ifølge Filippinerne stadig hele betalingen, op til 40.000 kroner. På Filippinerne tjener en sygeplejerske maks 1.000 kroner om måneden. De 40.000 kroner har Brian Lises lånt af familien, og det vil derfor betyde økonomisk ruin, hvis han og de andre ikke ender med at få arbejde i Danmark. I can't pay that huge amount of money. That's too big. We can't pay it. TV2 Østjylland var i dag på besøg hos Scandinavian Nursing Bureau, som altså i flere måneder har været hjem for 10 sygeplejersker og 2 af personerne bag bureauet. Stedets leder, Lampa Holm, havde i dag ikke tid til at svare på filippinernes kritik. No, er det også lærer? I Tirstrup går dagene med at lære dansk og surfe på internettet. De har dog stadig håbet om at få et job i Danmark, men de fortryder samarbejdet med rekrutteringsbureauet. I trust with those lies. Yeah, that's the thing. Vi skal